en dråbe på et blad, en strålende juvel, der fanger livets skønhed, fylder op min sjæl. Gemt af mørkets trolde, tomheds hulekor, din ægthed vil jeg holde, hos dig mit hjerte bor. Lyse tingle danser i mit åbne sind, vækker alle skanser, jeg lukker varmen ind. En puls i støvet hjerte, jeg mærker livets sang. En sang om lyst og længsel, om evighedens trang.